Victor, du og Jan fik lov til at afrunde Yonex DM 2012 med et brag af en herresingle, som du uheldigvis endte med at tabe. Hvordan oplever du kampen? Jamen, jeg synes, det var en rigtig god kamp. Jeg er selvfølgelig ærgerlig over at tabe her til sidst, men jeg synes, mit spil det fungerede rigtig fint i store perioder af kampen. Og det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, at jeg til sidst taber og ikke udnytter de chancer, jeg følte, jeg havde. Så sådan er det, men ja. I andet sæt, der kommer du for uroligende sæt på at tage din første DM-titel nogensinde. Hvad for nogle følelser går igennem dig, da I røger ud og ombold i andet sæt? Jamen, jeg tænkte egentlig ikke så meget. Jeg prøvede i hvert fald på ikke at lade det præge mig. Så er der nogle dueller, hvor jeg er lidt i tvivl. Og jeg mindes, der er en bold, som jeg lader gå, som ligger inde, og så bliver det sådan en halvsløjt slag. Så det er selvfølgelig ærgerligt. Men det er sådan nogle små ting, der er med til at afgøre det, og det er sådan noget, der bare ikke må ske, hvis man skal vinde. Og Jan, han spiller også godt i dag, så sådan er det. Men jeg er glad og stolt over mit DM. Du var meget tæt på at bryde alle rekorder ved at tage din første DM-titel som bare 18-årig. Peter Gade, han var som bekendt 20 år, da han tog sin første DM-titel. Hvad synes du, det bringer af forventninger over fremtiden for de vedkommende? Jeg føler ikke, det ligger mere eller mindre pres på mine skuldre, det her DM her. At jeg føler, jeg mærker en udvikling hele tiden, og jeg mærker, at mit spil det bliver bedre og bedre. Det er med til at give mig blod på tanden og håb og tro på, at fremtiden den ser lys ud. Så jeg er glad for det spil, jeg har spillet her, og jeg tager helt sikkert en hel masse ting med herfra.